ski, the guard Egon. Direktørens frokost er kommet. Lad mig få den. Ja. Jo. For noget. Jamen, du godeste, det er det jo. Det er oprørende. Det er sabotage. Det er terror. Man skulle tro, det var en gale anstalt efterhånden. Vil de øjeblikkeligt skaffe mig en anstændig avis? Måske et ekstra blad. Ja, for eksempel. Så kan jeg måske også få direktørens vinklærer med op med det samme. Vær i lufthavn om 3 kvarter. Jeg skal bare lige hente noget. Er direktøren derinde? Ja. Men det var lige et øjeblik. Altså, ikke for fanden, din gamle nej. Er det ikke bare skæmpe skide skøn? Ja, det er dejligt. Og nu skal vi aldrig mere. Vel, ikke? Nej, nu skal vi aldrig mere. Ej, det er lige før, det er synd. Jeg synes, det er dejligt. Og det er altså bare så skide skæg. Og så den fornemmelse til at røre en par af de dumme sviner.